Hej med jer. Nå, du tikket. Wi-Fi-test. På høje tide. Den her, den har ligget og irriteret mig på min hylde i et pænt stykke tid efterhånden. Så nu skal det ske. Nu skal der testes. Det er Wave 2. DKT's Wi-Fi-extender. Jeg testede her for et stykke tid siden deres Powerline-udgave. Det er den her. Så den her, det er Wi-Fi backhaul, og den her, det var backhaul via elledningerne, via powerline. Så lad os se, om den her, den er lige så god, som jeg faktisk oplevede, den her var. Ligesom for powerline-dimsen, så gælder det jo med den her dims, at DKT, de tilbyder 30 dages returret. Er du utilfreds, så returnerer du bare for penge tilbage. De medleverer en sådan en postlabel i pakken, de sender den med, sådan så det er sådan, at du ikke engang skal betale penge for at returnere den. Du må tage den i brug, og det hele. Og hvis ikke du synes, det er tilfredsstillende, hvis ikke du synes, du får den forbedring i hastighed eller dækning eller et eller andet, hvad du nu kiggede efter, så kan du returnere den. Det synes jeg stadigvæk. Jeg sagde det allerede sidste gang, jeg siger det her gerne igen. Det er rigtig, rigtig fedt. Det er et super stærkt signal at sende fra en leverandør til kunderne. Vi tror så meget på vores produkt, at vi tilbyder, at er du ikke tilfreds, så returnerer du den bare. Jeg synes, det er rigtig fedt. Stor ros til DKT for det. DKT er en dansk virksomhed, så det her, det er et dansk udviklet produkt. Der findes ikke så forfærdeligt mange af den her slags produkter udviklet i Danmark, så det gør det også ekstra spændende. De er ikke de billigste på markedet. Jeg kan ikke huske priserne lige ud fra fri hukommelse, så jeg indsætter det lige i redigeringen, så I kan se, hvad det koster. Det er ikke de billigste, der findes. Men de er heller ikke væsentligt dyrere end alt andre kvalitetsprodukter, kan man sige. Og når vi snakker Wi-Fi-extenders og den slags produkter, så findes der ligesom sådan to kategorier. Der findes dem, man ser i ens feed på Facebook eller et eller andet, hvor man får et eller andet tilbud. Du kan løs alle dine Wi-Fi-problemer for denne dims til kun 200 kroner. De er ikke fem flade på der pis værd. Og så er der dem, der koster lidt. Og de kan være noget værd. De kan faktisk være pengene værd. Så jeg er meget spændt. Lad os prøve at pakke en af dem ud. Jeg kan få fat i den. Du er, vi lige skal læse på. Bye bye slow wifi. Say hello to your new intelligent, stable and lightning fast wifi mesh. Ja, vi får se. Så installation. Det er garanteret super nemt. Det var det for PLA-enheden, og det er det sikkert også for den her enhed. Og jeg har tre af enhederne i øvrigt, det skulle være, jeg lige skulle skynde mig at sige. Så jeg købte et kit bestående af tre enheder, og så sætter jeg dem, ligesom jeg plejer at gøre, sådan, så det er sådan, at jeg har en i kælderen, en i stueetagen og en på første salen, og så tester jeg så performance, som jeg plejer at gøre. Vi har en quick start guide. Vi har selve PLA-dimsen. Ikke PLA-dimsen. Extenderen. Og vi har en strømforsyning. Og vi har et Ethernet-kabel. Sådan der. Vi skal lige pakke den op her. Det kan være, jeg lige skulle finde powerline-dimsen frem også, så vi kan sammenligne lidt her i processen. Det er nok en meget sjov idé. Det er et stykke tid, siden jeg havde ved den, så får jeg lige kan minde mig selv om, hvordan den tog ud. Sådan der. Så fuldstændig identiske, nu vender den rigtigt, fuldstændig identiske overflade og tykkelse. Man kunne få den tanke, at der er genbrug af kassen, hvilket giver super meget mening, så det her det har jeg stor respekt for, hvis de gør. Jeg ved ikke, om I kan huske, men hvis I så den sidste video, den jeg lavede om PLA-enheden, der skilte jeg den ad for at se, hvordan den var bygget op. Det kommer jeg til at gøre med den her også, det kan jeg mærke på det hele. Så det er nok noget af det første, der kommer til at ske. For at se, så kunne det faktisk være meget sjovt at se. Altså man kan sige, der er selvfølgelig forskel. Det er klart, fordi den her, den får strømforsyningen igennem 220 volt. Hvor den anden, den selvfølgelig skal have en separat powerpack. Den er jo ikke beregnet til at sætte i en stikkontakt.
Det er minder ufattelig meget om et USB-C-stik, det her. Og strømforsyningen er på 5 volt, 3 ampere. Så, altså, hvis jeg lige tager sådan min første sådan fornemmelse, altså, det er jo selvfølgelig en smagssag, og jeg må hellere skynde mig at sige, at jeg kan tilgive alt i udseende, hvis performance og funktionalitet, stabilitet er på plads. Så kan jeg leve med hvad som helst, fordi at, altså, man køber ikke den her, fordi at, altså, man har brug for et kunstværk stående på hylden. Man køber den her, fordi man har brug for ordentlig wifi. Så hvis den laver ordentlig wifi, så er alt andet lige meget. Men, altså, jeg kan godt forstå konceptet. Jeg kan faktisk godt forstå det her med, at den, sådan ligesom, den skal rejses op fra den flade, den står på. Det giver faktisk mening sådan rent RF-mæssigt. Men jeg synes et eller andet sted, det her, det ser ufærdigt ud på en eller anden måde. Jeg tænker, at de burde have medleveret. Det gjorde de ikke, gjorde det? Nej, det gjorde jeg. Der var ikke mere i papkassen. Et eller andet form for skjold eller et eller andet. Jeg er ret sikker på, at hvis jeg spørger konen om, hvad hun mener, så tror jeg, at hun vil kritisere dens udseende. Og det er jo... Det er lidt synd et eller andet sted, fordi at hustruen har jo en vis ting at skulle have sagt, når man snakker ting, der skal stå i hjemmet. Så meningen er, som i hvert fald jeg formoder, meningen er, at de her, nej, de skal jo ikke gå dernede igennem, så kan den ikke stå, så de skal vel bagud af. Så det må være noget, der minder om det her. Og så den skal ind her. Sættes i. Sådan der. Og så kan man så ligesom stille den. Yeah. Altså, det er et funktionelt design. Og man kan så kan man så garanteret skrue et par skruer i væggen. Og så kan man hænge den der, så den hænger på væggen. Men stadigvæk, det er ligesom sådan, det virker på en eller anden måde, som om det virker som indersiden af et eller andet. Det virker som om, der mangler et eller andet foran. Det kan være, der er nogle forslag til, hvordan man monterer den i den her eller et eller andet. Det må jeg kigge på. I øvrigt, så bare sådan, det er bare en god detalje, ikke? Altså, så skriver de lige her i plastikken 22 mm fra centrum til centrum, sådan så er sådan, man kan bruge sine huller. Det synes jeg er meget fedt. Fordi at altså den her, den forsvinder jo i løbet af 4 splitsekunder, så har man det altid, når man har produkter. Det er sådan, det er bare en detalje, og det er bare sådan, det viser, at de tænker over det. Det synes jeg er meget fedt. Så er jo den anden ting, det er, at bagsiden af den her enhed, der er køleribber på, så vidt jeg kan se her ned igennem. Og man har sørget for, at der er sådan, at der ligesom er et hul her på toppen. Sådan så det er sådan, at man kan få konvektion. Luften den ligesom kan vandre igennem opad, så der er tænkt over designet, sådan rent funktionelt. Det kan jeg jo lide, den slags. Lad os lige hurtigt løbe installationsguiden igennem. Installation af den første enhed. Tilslut første Wave 2R til strømforsyning og din router gateway modem med det vedlagte internetkabel. Ethernet-kabel. Efter cirka 1 minut vil den nederste LED lyse orange, du er klar til at opsætte netværksnavn password. Brug PC eller smartphone, kig efter wifi-nettet med bla bla bla. Det er præcis det samme, som det er for den her PLA-enhed. Så installationen er præcis den samme. Og så kan man tilføje flere enheder, og man kan tilføje flere både med Ethernet-kabel og trådløst. Det kommer vi til alt sammen, og hvordan man nulstiller osv. Og det er det samme, bare på engelsk. Så der står ikke noget med montering eller sådan noget fint. Ja, det kan være, jeg skal lige kigge på deres hjemmeside for at se, om der er sådan, jeg kan finde et eller andet der. Godt. Første skridt, det er at skille den ad. Så vi kan se, hvad der er af spændende ting og sager derinde. Og den er samlet med Torx-skruer.
Nå, så den sidder bare sådan med sådan en lille tap. Okay, cool nok. Og så har vi antennerne siddende her ved siden. Ja. I øvrigt detalje, men lækker detalje. Det her, det er maskinskruer, og så sidder der sådan en lille bøsning indsat i sådan en lille press fitting ned i, hvor der er sådan, at der er metalgevind, så det er ikke selvskærende skruer, som det er sådan, det ellers er i det meste af den slags udstyr. Det border for kvalitet. Altså det koster jo lidt ekstra end bare en selvskærende skrue. Jeg synes, det er fedt, de vælger at lige at bruge den de par ører ekstra på at gøre det lidt mere lækkert. Så lad os give den en tur mere. Tre skruer. Hov, der var en selvskærende skrue. Fy! Lad os prøve at se, om det er sådan, vi kan... Jeg tror bare, den skal lige sniges op her. Bum! Så kom den ud. Meget kompakt design. Jeg synes, det er fedt det her. Altså det her, det er en anden form for metal, tror jeg. Ja, kan I se det? En eller anden form for aluminium eller sådan et eller andet lignende. Jeg synes, det er en fed måde at designe på, fordi det er sådan, at kølepladen bliver for det første stor. Kølepladen den bliver eksponeret for ydersiden af kabinettet, sådan, så det er sådan, at der kan komme luft til. Altså, hvis man bare sætter en køleplade inde i et kabinet, altså direkte ovenpå på de IC'er, der bliver varme, og der ikke sådan ligesom kan, luften kan bevæge sig frit inde i kabinettet, jamen, så kan det sådan set være lige meget, så går der bare lige lidt længere tid, før den bliver for varm, men altså, ellers så hjælper det ikke rigtigt. Det her, det er den rigtige måde at gøre det på, hvor det er sådan, at man sætter en stor køleplade, og man så får kølepladen ekstern for kabinettet, og så udgør kølepladen en del af kabinettet. Det er bare sådan, det er lækkert, så man sådan ligesom får flere funktioner ind i. I øvrigt så virker kølepladen også afskærmende sandsynligvis, og derfor så har du antennerne på ydersiden af kølepladen, sådan så det er sådan, at der er mindre støj, der kobler fra elektronikken ind i antennerne. Det synes jeg også er en fed detalje. Kan vi skille den mere? Det kan vi nok godt. Der er en skrue her, kan jeg se. Med Loctite. Kan I se det blå der på skruen? Lækker detalje. En lækker detalje. Kan jeg løfte den her? Nå, kan jeg ikke lige... Det er små, den sidder fast. Ja, den sidder nok fast. Okay, så må vi nok nøjes med det her, fordi at... Det er bare den klæber til... og jeg skal lige se, om jeg kan finde mig et andet værktøj til det her. Jeg tror bare, det er fordi den... der sidder kølepasta, sådan så det er sådan, at der er ordentlig termisk forbindelse fra lakridserne og så ned til kølepladen. Jeg tror, det er det der, jeg kan sådan ligesom... skal vi prøve ligesom... Ja, lige præcis. Den skulle bare overtales. Sådan der. Okay. Ja, men der er jo ikke så forfærdeligt meget at se her. Det er... hvad har jeg pege med? Jeg har den her pege med. Så vi har to Ethernet-porte. Kan vi se her? Ja, det kan I godt se. Vi har to Ethernet-porte, og så har vi de her to. Det er magnetics, så det er de her transformere, der laver den galvaniske adskillelse fra PCB'et og så ud på Ethernet-kablet. Vi har en eller anden lakrids her, som jeg ikke lige kan se, hvad er. Skal jeg prøve at se, der er sådan, jeg kan... Jeg tager lige min Urmar-loop her og prøver at se, om der er sådan, jeg kan... Læse...
Det kan jeg simpelthen ikke se. Det er sådan halv gnidret af den. Det er ikke noget, DKT har gjort med vilje for at skjule partnummeret. Det er der nogen, der vælger at gøre. Det har de ikke. Jeg kan bare ikke læse det, fordi det er sådan, at det ser simpelthen ikke. Det er ikke særlig tydeligt på chippen. Det er også lige meget. Så vi har noget magnetics, så det her det er sådan set bare Ethernet frontenden. Og så har vi herinde under, der har vi så faktisk mainboardet og main CPU'en og Wi-Fi chipsættet. Det sidder alle sammen inde under de her cans af shielding årsager, sådan så det er sådan at performance den ikke påvirkes negativt af. Det er lækkert. Det jeg kan lide hvad jeg ser. Jeg synes det ser veldesignet ud. Fedt. Det er ikke det samme design. Så der var ikke en direkte genbrug fra Powerline dimsen og så over til den her, men det er jo også klart, fordi der er sådan at strømforsyningen, den kommer her igennem USB, på den anden der kommer den op igennem, som I kan huske, ned fra den underliggende del, den laver strømforsyningen op til den her. Ethernet-porten, den er jo intern her. Der er en Ethernet-port fra Powerline-bordet og så op til Wi-Fi-bordet. Jeg skiller ikke den her igen, det gider jeg simpelthen ikke at bruge tid på. Men hvis jeg er sådan interesseret, så kig den video, jeg lavede om den i sin tid. Der gennemgår jeg alt det her. Så man kan ikke, det kan ikke være det samme PCB. Der er simpelthen for mange placeringer af primære komponenter, der er forskellige til, at det giver mening. Så det er egentlig ikke så overraskende. Men kabinettet er det samme, så der er et vist genbrug, og det kan jeg godt lide. Det er både økonomisk fornuftigt, og det er også, altså det vidner om, sådan ligesom, at man har haft systemtænkning inden, da man designede de her produkter. Det synes jeg er rigtig fedt. Så det kan vi lide. Kort, meget kort ledning fra antenne til PCB, sådan skal det være. Det er så sjovt, det ser ud som om, at hvis I ser her, så ser det ud som om, at der ligesom er en stand her, hvor der er sådan, at der er til montering af skrue, og der er også lavet et hul til samme i printet. Men der er ikke nogen skruer monteret, og de her kabler, de går ind over og kolliderer. Gud ved, om det var en designfejl, eller om det kan monteres på en anden måde, altså så det her PCB også kan bruges i et andet produkt, det er egentlig lidt sjovt. Det er jo ikke fordi den ikke sidder fast, den bliver jo sådan ligesom kilet ned imellem de her to. Så den her, den bliver presset ind imod, når det er sådan at jeg samler det her. Så det er ikke fordi at det er sådan at det er et problem på nogen måde. Altså at PCB'et kan ikke komme til at ligge løst herinde i at rasle, så det betyder ikke noget. Så det kan godt være at det er sådan at det bare var for en sikkerheds skyld. Det ved jeg ikke. Og en anden detalje, som også er vigtig, det er den afstand, der er fra skærmen. Altså der, hvor inderlederen den løber uskærmet, kan man sige, på antennekablet. Den er holdt kort og konsistent mellem de to. Det er også et tegn på, at man har tænkt sig om. Og i øvrigt også en ret fornuftig mekanisk forbindelse af de her. Det ser rigtig lækkert ud. Jeg kan lide, hvad jeg ser. Så lad os samle den igen, og så prøve at installere den. Den opmærksomme seer vil have opdaget, at jeg har begået en fejl. Jeg glemte den her skrue der, den skulle faktisk have siddet på PCB'et. Nå, det man ikke har i hovedet, det må man have i skruetrækkeren. Eller hvordan det nu er, man siger det. Så i øvrigt, hvis ikke I har sådan en her i forvejen, så vil jeg varmt anbefale det på ikke at være iFixits model. Men sådan en, det her det er ikke en kniv. Den er ikke skarp på nogen, men det er sådan et værktøj til at brække ting fra hinanden. Så når man skal skille ting ad, uden at ødelægge dem, så er den her den er uundværlig. Så den kan anbefales til sådan nogen som mig, og vel sikkert også jer, ellers gad vi ikke se den her video. Godt. Så i princippet så, altså, det er jo egentlig også meget fedt, ikke? Altså her kan man se, hvor lille, hvor kompakt den er. Det her, altså alt det spændende, det sker jo her, ikke? Altså det er virkelig et kompakt design. Og det her, det er sådan set bare en ting, der holder den, ikke? Man kunne næsten, hvis det var sådan, hvis man synes, det her det er grimt og så videre, så lige før man kunne bare lægge den her på bordet og så trække ledningerne fra. Jeg vil stadigvæk måske, altså den her del af det er jeg ikke specielt, det er en smagsag. Jeg er ikke specielt vild med, hvordan den ser ud, skal jeg være helt ærlig. Man kan så sige, hvis man er 3D-printnørd også,
så er der jo virkelig muligheder for at lege. Altså man kan jo bare skille det med, og så kan man gå amok med at lave et eller andet selv. Det kunne man jo overveje at lege med, hvis der er sådan, man har sådan en her. Så. Jeg samler. Det var det. Lad os prøve at installere den. Lad os prøve at tilslutte det her. Så hvis vi lige tog Seguide, så tænker jeg, at jeg orker næsten ikke at gøre andet end bare at slutte til. Der er ikke rigtig noget at læse, så vi ser, hvad der sker. Så der skal noget strøm til. Og den har jeg herinde et eller andet sted. Og jeg har et internetkabel, som DKT vælger at kalde det. Det hedder et Ethernet-kabel. Lad os smække det i. Jeg tænker, det er ligegyldigt, hvilken port det kommer i. Ja, det må det være. Der står ikke noget. Der står bare, at det skal tilsluttes LAN-porten. Så det må være en af dem. Jeg formoder, den anden LAN-port. Ja, det ved jeg faktisk ikke, men jeg formoder, at det må jeg lige prøve at lege lidt med. Jeg vil egentlig tro, at her, hvor der er sådan, jeg sætter den i, altså ved min router, hvor der er sådan, at den første enhed, den skal selvfølgelig kables til routeren, så vil jeg egentlig tro, at man så måske kunne sætte et LAN-kabel i her til en anden klient, og så dermed spilder man ikke en LAN-port. Det vil i hvert fald være cool. Hvis der er sådan, den sidder ude som extender, så er der ikke noget, så bruger man jo ikke LAN-portene som udgangspunkt, der har den jo Wi-Fi backhaul. Så vil jeg tro, at man kan sætte to LAN-enheder til en til hver, sådan så det er, at man faktisk kan forbinde to LAN-enheder. Det kan være en fordel, hvis der er sådan, at den sidder ude ved ens TV, så kan ens PlayStation, eller hvad det nu er, man måtte have, eller set-top box eller et eller andet lignende, jamen de kan så sættes i her, så man faktisk sætter to LAN-enheder i, som så har Wi-Fi som backhaul. Det er klart, hvis muligt, så lad være med at bruge Wi-Fi som backhaul. Hvis det er sådan, at det er LAN-enheder, så forbind dem til LAN, men det er jo ikke altid, man kan det. Så jeg sætter strøm til. Se, hvad der sker. Der kommer lys i den grønne. Hvor den sagde et eller andet om, at efter cirka et minut vil den nederste LED lyse orange, og du er klar til at opsætte netværksnavn og password. Godt. Det prøver vi. Når ellers den lyser orange. Og brug din PC eller smartphone. Jeg bruger min smartphone. Et minut. Ja, jeg synes måske, vi er oppe i en 2-3 minutter nu. Og når man sidder og kigger på den slags, så føles det som 4 minutter. Den er ikke færdig endnu da. Nå, var den der. Det tog mere end et minut. Men fair nok, det tog vel 3 minutter eller sådan noget. Okay, det er ok. Der står også efter cirka et minut. Og jeg skal lige sikre mig, at jeg har slukket for mit almindelige wifi, bare for ikke at forvirre tingene yderligere. Så der går lige et lille øjeblik, før det er sådan, at det er slukket. Og så vil jeg prøve at forbinde. Nå, så har vi så sat strøm til, og vi har sat net til, og nu skal den så boot og gøre sig klar. Når den er klar, så vil den her lille, det er sådan et wifi-signal. LED'en, den vil så lyse orange, så vi skal lige vente et minuts tid. Så lyser den orange. Det vil sige, at jeg burde se et netværk, der hedder noget med guide. Så må vi, den kom der, så prøver vi connecting. Kan vi gå på den? Min telefon prøver automatisk at gå på den. Checking the quality of your internet. Internet may not be available. Godt. Så vi går ind og siger manage router hernede, og så siger den create, så skal vi lave et SSID og et password. Så burde vi være på nettet, og den lyser også grønt nu i alle tre lamper. Det er jo altid et godt tegn. Så er der sådan en info yderligere hjælp. Download DKT Wave 2 appen og brug den til at opdatere firmware og monitorere dit netværk med mere. Det må vi hellere downloade. Så det kan vi lige gøre først. Jeg har den måske allerede fra... Hvis jeg nu søger på DKT... Nej, det har jeg ikke. Okay, så jeg har så for slet den igen bagefter. Fint nok. Det kunne jo være sådan, at jeg stadigvæk havde den fra. Jeg havde dimset med Powerline-enheden. Det tror jeg ikke, jeg havde. DKT Wave 2. Søg.
den hedder DKT Home Mesh, og den er installeret. Hvorfor fanden kunne vi så ikke finde den? Ja. Dette video er ikke en guide til, hvordan man navigerer på en Android-telefon, fordi så var I nok blevet skuffet. Lad os se. Home Network Discovery. Så burde vi måske kunne snakke med den her. Og tilføj flere enheder med internet, tilføj flere enheder med trådløs tilslut, strømforsyning, vent 1-2 minutter, indtil LED'en lyser orange, gå tilbage til den første enhed, hold pardan til 0, stil klappen ind i et par sekunder, og gør det, fordi sådan noget går. Det er nemmere, tror jeg. Så vi skal prøve at tilslutte en mere. Men først så skal jeg lige indputte mit wifi password på den her. Godt så. Så vi kan se den her enhed, og vi kan se, at vi har internetforbindelse, og der er selvfølgelig ikke så meget andet at se. Vi har kun to. Der er et par klienter, der har tilsluttet, så det er fint nok. Vi har Configure, Apply Changes, og vi har Tools, Firmware Upgrade, Logout og About. Det kunne være, at jeg skulle... Jeg tror faktisk lige, jeg venter med Firmware Upgrade til at installere alle tre, fordi så kan jeg garanteret opdatere dem på en gang, hvis der er en ny firmware til dem. Så jeg installerer lige alle tre enheder. Og det eneste, jeg skal, det er, at jeg skal tage den her. Og kom så. Giv den noget strøm. Og vente til, at den lyser, LED'en lyser orange. Og så skal jeg trykke på knappen her. Og så skal jeg trykke på knappen her, og så er de forbundet. Så det er meget nemt at med at gøre. Jeg finder lige den sidste enhed fra. Hvor er den? Den er her. Så vi skal have... Ja, vi skal have ud, og vi skal have... Så. Nu må jeg hellere opføre mig pænt og vente med at sætte den sidste til, for jeg tror, jeg skal tage dem en af gangen, ellers er jeg bange for, at jeg forvirrer et eller andet. Så jeg venter på, at den her den begynder at lyse orange. Og det gør den om et lille øjeblik. Så lyser den orange. Det var på tide. Og så tager jeg til den første enhed og holder pardan til 0 stillen inde i et par sekunder. En kasse øl, to kasse øl, så står den og blinker. En kasse øl, to kasse øl, og så står den og blinker. Og så skal man vente ind til wifi lyser grønt, og så er vi færdige. Og det gjorde den der. Oh, det var nemt. Fint. Lige med den sidste. Ah, jeg løb tør for strøm her. Ej, jeg har en herovre. Ej da. Så skal vi lige have den sidste med. Jeg må sige, i det her setup, der er der i hvert fald wifi-dækning. Vi venter på den sidste lyser orange. Det tager jo sikkert ikke særlig lang tid, når det kommer til stykket, men når man sidder og kigger på det og venter på det, så føles det som 80 år. Så var den der. Det var på tide. En kasse øl, to kasse øl. En kasse øl, to kasse øl. Og bumme, lumme, lumme, lumme. Den tænker, den overvejer, og sådan klar. Så nemt er det at installere tre DKT Wave Wi-Fi Extenders. Ja, jeg har forudsat selvfølgelig, at det virker. Lad os prøve at se i netværk. Så kan vi se alle tre. Lækkert. Og kan man gå ind og klikke på noget af det? Det kan man sikkert på en eller anden måde. Jeg skal nok lige lege lidt mere med det her. Hvordan var det nu? Show Link Quality. Så
Ja, det har vi snakket om før det her. Nå. Ja, det, jeg mindes. Det kan jo selvfølgelig være, den her app, den er ikke, den har ikke haft brug for nogen opdateringer, for de sad den jo opdateret sig selv. Jeg synes jo, at linkkvaliteten, det er en vigtig parameter at vise. Man har den her fine oversigtsskærm, hvor man kan se de tre enheder. Hvorfor ikke på de her streger indikere, eller når man trykker på enhederne, indikere kvaliteten af backhaul-linket. Man kunne farve stregen, man kunne gøre den tykkere, hvis der er god forbindelse, man kunne gøre den tyndere, hvis der er dårlig forbindelse, man kunne gøre den rød, hvis der er dårlig forbindelse. I stedet for, så skal jeg herop og trykke, og så skal jeg ind show link quality, og så skal jeg ligesom tappe imellem enhederne for at se link quality. Og så kan man så se, jamen altså, backhaul er gigabit selvfølgelig på den her, det sidder et Ethernet-stik i, det siger sig selv. Den næste, den har, og den står og flipper lidt op og ned, 325.866, og den sidste, den har 325.650. Og det er jo selvfølgelig, fordi der, nu står de jo totalt uhensigtsmæssigt, de må ikke stå så tæt på hinanden, så de laver garanteret en form for overstyring i modtageren. Så det vil jeg ikke konkludere noget fra, men det er mere sådan, det GUI designmæssige, det er, synes jeg, er bøvlet og kantet at lægge det derind på en app, der ellers sådan egentlig ser rimelig lækker ud i overfladen. Hvorfor skal man så derind for at finde den information? Hvorfor ikke vise den herude på skærmen? Der er jo masser af skærmplads. Så vi har, hvilke klienter, der er forbundet til de forskellige devices. Så den her nede i kælderen, den har associeret 4 klienter, kan jeg se. De andre har ikke nogen klienter associeret endnu. Vi har, det er jo så klienterne. Vi har configure her, det var mit wifi, password og SSID. Og så har vi tools, så lad os prøve firmware upgrade. De har i hvert fald alle tre den samme firmware, det er jo så langt så godt. Update progress. Jeg kunne prøve at klikke der og se, hvad der sker. Nej, der sker ikke noget. Så jeg skal sige upgrade. Hvorfor? Nå. Viser den om... Den kunne godt tage, efter min mening, så burde den allerede... Nu ved jeg ikke, det kan jo være, der ikke er en opdatering til dem. Men hvis der er en opdatering til dem, så synes jeg faktisk, at den burde vise det allerede ude på forsiden af appen. Bemærk, der er en opdatering. Nu skal jeg trykke upgrade. Vi husker lige alle sammen R3.1.00.D053. Nu har jeg sagt det, så skal I huske det. For at se, om de ændrer sig. Igen, den har ikke indikeret, at der er behov for en, men det ser ud, som om den er i gang med at opgradere. Der kunne man også måske, det kunne man godt polere en lille bit smule på, efter min mening. Ja, det ser ud som, at der sker en eller anden form for opdatering. Nu så jeg inkrementeret lige 10% på den ene her. Nå, lad os se, hvad der sker. Vi opdaterer lystigt 40% på den ene, 10% på de andre to, så det ser ud som, om de gør det lidt i parallel. Det kunne godt være den to en af gangen. 50%. Så der sker der et eller andet. Jeg skal lige have noget kaffe. Er der nogen, der har lyst til at se en video om, hvordan man rister kaffe, så skriv det i kommentarfeltet nedenunder i øvrigt. Skål. Upgrade succes, siger den nu på den første, og de andre er stadigvæk i gang med at opdatere, men versionsnummer har ikke ændret sig. Endnu i hvert fald. I øvrigt, så undrer det mig, at der ikke er noget, der blinker på dem her, for at indikere, at de er i gang med at opgradere. De burde blinke rødt eller orange eller et eller andet lignende. Bare sådan eller lige for at indikere, at der sker et eller andet på enheden. Ikke en major på nogen måde, men det er bare sådan en detalje. Upgrade success til den anden, og den sidste, den er næsten ved at være færdig. Upgrade success. Okay. Så nu er de alle tre blevet opdateret, men firmware-versionen har ikke ændret sig. Det kan være, at jeg lige skal tappe væk, og så tappe tilbage. Nej. Nå, okay, rebooting, siger de. Okay, det havde jeg ikke lige gennemskuddet. Så nu rebooter de alle tre med den nye firmware, det er fair nok, det skal de selvfølgelig. 3211D019. Det var anderledes. Det kan selv jeg huske. Så de er blevet opdateret nu. Fint nok. Altså selve opgraderingsprocessen, den var jo meget smertefri. Det var bare at gå ind og trykke på upgrade-knappen, og så finder den selv ud og opdaterer alle enhederne.
Det er jeg fint tilfreds med. Eneste kritikpunkt fra min side, det er, at det burde den have... Altså, for det første burde der være push-notifikation på en eller anden måde. Når du har appen, så burde den pushe der burde være en push-notifikation om, at der er en ny firmware. Det hvad det er. Appen, den var installeret i forvejen, og så kommer de her ind og så videre. Det kan være, i mit tilfælde, der... Det kan godt være, det vil virke, hvis det er sådan, at der på et senere tidspunkt kommer en firmware. Det ved jeg ikke. Det vil jeg ikke rigtig bore yderligere i. Men herude, når der er sådan, man åbner sin app, man logger ind, og så har man det her forsidet billede, der burde den poppe en eller anden besked op om, at der er en ny firmware. Det kan ikke være meningen, at der er sådan, at jeg manuelt skal ind på Tools, Firmware Upgrade, og trykke Upgrade. Indgang herinde kan jeg se, at der er en ny firmware. Jeg skal trykke Upgrade. Gud, hvad der sker nu, hvis jeg trykker Upgrade nu? Nej, okay, så kan du ikke trykke Upgrade. Så det er de egentlig mener. Okay, og så står der Idle herude, hvor før var der sådan et Cloud Download symbol-agtigt noget. Så jeg skal vide, at når der er sådan et symbol derude, så betyder det, at der er en firmware. Og nu ved jeg så, at når der står idle, betyder det, at der ikke er en firmware. Det kunne man godt gøre mere tydeligt. Jeg synes godt, de kunne polere appen en smule, hvis jeg skal være helt ærlig. Usability på appen kunne godt være bedre. Der er en lille iteration eller to mere, vil jeg anbefale, før det er sådan, at det er helt i spids. Fordi at så er det egentlig, altså ellers så er det sådan set egentlig ok. Det man kan sige, det er, at ligesom PLA-enhederne, altså Wi-Fi-delen, der er ikke noget, man kan indstille her. De her enheder, som nørd, der er det selvfølgelig, det smerter mig. Jeg vil jo gerne pille og dimse, men de her enheder, de er beregnet til folk, der bare vil have Wi-Fi, der virker, og DKT har ligesom taget alle valgene for dig, så du skal ikke tænke over det. Du skal sætte de her enheder op. Jeg demonstrerede lige, hvor nemt det var at installere osv. Og så om det kører, hvilken kanal det kører, hvilken båndbredde, hvor kanalerne det kører, alle de der ting, det er de ting, rager ikke dig som bruger, kan man sige. De valg, de er blevet foretaget af DKT, og hvis helst de har taget intelligente valg, jamen så er det heller ikke nødvendigvis et problem. Det er jo bare mig, der piver lidt som nørd, fordi jeg gerne vil have lov til at dimse. Altså man kan sige, jeg er måske ikke den perfekte målgruppe for det her produkt. Jeg er mere ubiquitivejen eller tilsvarende produkter, hvor der er sådan, man kan dimse. Men hvis det var sådan, at forudsat selvfølgelig, at de kommende tests, de viser, at performance og rækkevidde og alle de der ting, okay, jamen så er det, hvis mine forældre siger, Sten, hvad skal vi gøre for at få god wifi, jamen så kunne det være sådan et produkt, som jeg vil sige, køb den her, fordi, ja, det virker bare, ikke? Så, og det virker bare er en ret væsentlig parameter, når vi snakker wifi, for rigtig mange mennesker, i øvrigt også mig selv inkluderet. Der er ikke noget værre eller noget mere frustrerende, hvis det er sådan, at wifi ikke virker ordentligt. Det kan virkelig ødelægge ens gode humør. Så det var det. De er nu installeret, eller i hvert fald ikke geografisk installeret i huset, men logisk installeret med ny opgraderet firmware, og jeg skal give dig. Så nu gør jeg det, at jeg placerer dem de steder, hvor der er sådan, at de skal sidde, og så vil jeg foretage mine wifi-tests, mine stabilitetstests og min brugstest af det, så det er sådan, at de her enheder, de kommer nu til at være mit primære wifi de næste mindst 2 uger, 3 uger måske. Og så vender jeg tilbage med en gennemgang af performance-resultater, og så kommer vi til det sædvanlige med, at jeg måler antennerne, og jeg måler strømforbruget og alle de her ting. Og så, yes, det finder vi alle sammen ud af senere i videoen. Vi ses om lidt. Der er gået et par uger, sådan cirka. Og jeg har nu haft de her 3 enheder igennem hele møllen. Så jeg har lavet performance-tests, jeg har eller vurderet stabiliteten i daglig brug, og så har jeg foretaget strømmålinger og ikke mindst antennemålinger og antennekarakteristikken. Så nu er det på tide at gennemgå alle de her resultater for jer. Så lad os ligge ud med performance. Nye seere, der ikke har været med fra start, tænker måske, hvad er det helt præcis for nogle testcases, jeg laver, og hvilke enheder tester jeg, og hvor er det hen, jeg tester alle de her ting. Det vil jeg spare tilbagevendende seere for at gennemgå i den her video. Og i stedet så vil jeg henvise, jeg har faktisk lavet en hel video, eller jeg tror, der er flere videoer, om kun det emne. Så dem linker jeg til et eller andet sted nede i beskrivelsen, og der kommer måske sådan en lille kort her et eller andet sted oppe i skærmen, hvis jeg husker det i redigeringen. Så hvis I er nysgerrige, så kan I gå derind og kigge. Så, men
Meget kort sagt, så har jeg 5 forskellige enheder. Jeg har 6 forskellige steder, jeg tester hver enkelt enhed, så det giver i alt 30 test cases. De resultater, dem har jeg har skrevet et lille stykke software omkring det her, alle de her tests, jeg laver. Så derfor så ender de resultater ind i det her stykke software, og så kan jeg på en nem måde sammen med jer sidde her og kigge på data, og så kan jeg sammenligne data. Og det første jeg plejer at gøre, det er, at jeg plejer bare at plotte alle graferne. Og det vi får ud af det, det er, at vi får et billede af, sådan, ligesom, hvad er det minimale, og hvad er det, eller det minimums hastigheden og den maksimale hastighed, jeg opnår. Og det vi kan se her, det er, at jeg opnår ikke hastigheder over ca. 375 megabit per sekund. I spidser op omkring 400 megabit per sekund. Jeg opnår ikke lavere hastigheden omkring lige knap 50 megabit per sekund. Den dykker lidt ned nogle steder, men sådan i det store hele. Så det man kan sige, det er, at hastigheden er brugbar. Jeg har ikke haft nogen testcases, hvor der er sådan, at jeg ikke har kunne få forbindelse. Det har jeg oplevet før med forskellige enheder. Jeg simpelthen i nogle af testcases har jeg slet ikke kunne. Der har været nødt til at registrere nuller, fordi jeg ikke simpelthen ikke været i stand til at få link. Det har jeg ikke oplevet her. Men hvis det er sådan, vi lige kigger på den her, og så det eneste jeg gør, det er, at jeg lige skifter over til den her Powerline-enhed, som jeg testede tidligere, også fra DKT, og så lige prøver at plotte den i stedet for. Vi husker lige de der 375. Så kan I se her, der er vi altså helt op omkring 500 megabit per sekund. Så rent Wi-Fi-mæssigt er der noget, der tyder på, at Powerline-enhederne de faktisk er hurtigere end de her rene Wi-Fi-extender. Så man kan sige, den her testcase, hvis vi kigger her, hopper lige, det er spisebords-testcasen. Det vil sige, der er ikke noget wireless backhaul eller PLA backhaul involveret her. Det er den enhed, som der er forbundet direkte til internettet med en Ethernet, som forbinder til klienten, når den står på spisebordet. Så det her det er ikke en forklaring i forhold til backhaul-teknologien. Der er noget, der tyder på, at selve sådan frontend wifi-delen i den her, den er svagere end PLA-enheden. Det undrer mig egentlig lidt. Det kan også være et spørgsmål om software, altså driver eller et eller andet lignende. Der er jo et stykke tid imellem de her to tests. Den sidste test, jeg foretog på Powerline-enhederne, det er en del måneder siden. Og jeg opdaterede firmwaren på dem her som det første, som I kan huske lige før jeg gik i gang med de her tests. Og det kan jo være, at der er sådan, at der er sket et eller andet der. Det skal jeg ikke kunne sige. Så ren hastighedsmæssigt, der er de faktisk en lille smule skuffende. Bare sådan lige up front. Så vi kan prøve at tage sådan en klassisk svær testcase, hvor der er sådan, at vi tager min iPhone 6, og så måler, hvordan den klarer sig ned i kælderen og op i soveværelset. Og for at sammenligne, det glemte jeg, skal lige have den der med. Og vi tager her. Så vi kan sige, her har vi kælder. Testen, den går faktisk bedre på den her R. Så backhaul-linket fra stueetagen og ned i kælderen igennem den her svære etageadskillelse, jeg har med aluminium varmesfordelingsplader, det klarer den med wireless backhaul bedre end den, der kører igennem powerline, altså igennem elkablerne. Så det var egentlig en lille smule overraskende. Så det er som om, at altså, den yder ikke dårligt. De her enheder, de yder ikke dårligt på nogen som helst måde. Sådan, altså, Men der er bare ikke sådan spidsydelsen er en lille smule skuffende, men gennemsnitsydelsen er faktisk god kår. Jeg kan jo måske tage og lave den første test, jeg kunne lave. Vi kunne lige prøve at beregne den her. Jeg har den her, hvor jeg beregner middelværdien for de svære og de lette testcases, sådan så det er sådan, jeg får et indeks, jeg kan sammenligne direkte. Så det er en meget effektiv måde ligesom sådan at lave, fordi der er rigtig mange tal her. Så for at kunne lave sammenligne direkte, så har jeg det her. Så det her skal ikke læses som megabit per sekund eller noget som helst. Det er bare et indeks. Jo højere tallet er, jo bedre er det. Og kigger vi på de svære testcases, det er faktisk det understreger meget godt det, jeg lige sagde. Kigger vi på de svære testcases, så klarer Wi-Fi-extenderen, den med trådløst backhaul, den klarer det bedre end den med powerline backhaul. Men kigger vi på de lette testcases, så klarer den sig skuffende dårligt. Det er egentlig lidt mærkeligt. Og det er derfor, jeg tænker, det er, ligesom, det er som om, der er en cap i den her på en eller anden måde. Altså, den vil ikke køre så hurtigt, som den burde kunne køre. Jeg vil tro, der er et eller andet software-issue, der måske skal rettes. Jeg ved det ikke, men det undrer mig i hvert fald. Så
Men lad os droppe den der powerline-enhed, og så sætte den her. Altså, hvis vi skulle tage en sammenligning med den her. Jeg kan ikke helt huske priserne. Jeg indsætter prisen i videoen. Vi kan jo kigge på det. Vi kan kigge på det sammen. Så vi siger Wi-Fi og internet, og så siger Wave 2R. Og jeg købte 3 af dem her i sådan et kit. 3-pack, 297 euro. 297 euro. 297 EURNDKK. Det svarer til 2200 kroner. Så 2200 kroner for et kit med 3, det er ikke svinebilligt på nogen måde, men det er heller ikke, altså tager vi Netgears Orbi for eksempel, som jeg testede, det kostede 3000 kroner for kun 2 enheder. Til gengæld så var performance også fuldstændig sindssygt vild. Men altså sådan prislejet er ikke sådan sindssygt skræmmende på nogen måde. Altså det er et kvalitetsprodukt det her. Og et kvalitetsprodukt får man ikke for 200 kroner. Det får man for de der 700 kroner eller sådan noget, som sådan en enhed koster. Så det tænker jeg, det er sådan jeg mener i prisen, den er sådan rimelig fair nok. Hvis vi nu sammenligner med vi kan sammenligne med AirTags. Vi kan sammenligne med Amplify, som vel sagtens lad os sammenligne med de to. Det er begge to produkter af tilsvarende type. Det er Wi-Fi extenders med trådløst backhaul, og der var 3 i kittet, så det vil sige, at det er sådan direkte konkurrenter i det her. Og så lad os prøve at beregne den her middelværdi for de enheder, så kan vi lave en direkte sammenligning. Priserne på de her 3 kits er jo også nogenlunde sammenlignende. Det er sådan også de alle 3, det der omkring et par tusind kroner lejet. Jeg mener faktisk, Amplify er noget dyrere. Det var 3.000 kroner for et kit. Så vi kan se her, når vi snakker de lette testcases, så kan man se, Amplify og AirTags, de er rimelig sammenlignende. Det er de faktisk også på de svære. Og så kan vi så se den her DKT-enhed, Wave 2. Der falder den altså igennem, både på de lette og de svære. Jeg tænker, at DKT, de måske skulle kigge lidt på noget 5'er af dem her, eller et eller andet lignende, om det er sådan, at der er et eller andet, der ikke helt er, som det skal være. Altså, jeg tænker ikke. Nu tog jeg lige, hvad var det tilfældigvis? Det var iPhone 6 i soveværelset, som testcasen tilfældigvis ikke. Så kan vi se, her kan I se AirTags-enheden på, med gennemsnit på 75 megabit. Vi har DKT Wave 2 på, med gennemsnit på 63 megabit. Og så har vi Ubiquiti Amplify med gennemsnit på 36 megabit. Så der klarer den sig faktisk i midten af feltet på den her specifikke testcase. Men der er jo ikke nogen af de her testcases, hvor man sådan tænker, fy føj, hvor er den langsom. Altså jeg tror egentlig ikke, at brugerens oplevelse vil nødvendigvis være påvirket, men når jeg sidder og sammenligner de objektive tal direkte, så bliver jeg en lille smule skuffet. Men det må I ikke nødvendigvis lade jer skræmme af, hvis det er sådan, at altså, igen, det her det er sådan et klassisk godt forældreprodukt. Mor og far ringer til Sønneke og så siger, hvad skal vi have for at få ordentligt internet? Så vil det her være et udmærket, den hastighed, den vil tilbyde, vil være fint ud tilstrækkelig. Og det er sådan et fire and forget produkt, så din supportbyrde som husnørd, den vil minimeres med et produkt som det her. Hvor hvis du installerer en Ubiquiti løsning eller et eller andet, så kan du så også sidde og dimse med det hos dem, ikke? Altså jeg synes, jeg er nok i at dimse med min egen løsning, så det er ikke nødvendigvis skidt, men altså i en direkte objektiv sammenligning, så performer de her produkter skuffende i forhold til prisen. Og jeg tror ikke, jeg synes ikke, der er ikke nogen af testresultaterne, der sådan er særlig interessant. Jo, hvor var det, jeg skulle? Der var faktisk nogle tests her. Hvis vi lige tager. Her har jeg faktisk et meget godt eksempel på noget af det, jeg måske har en mistanke om, kunne være noget af den bagvedliggende årsag til, at jeg oplever for lav hastighed i forhold til mine forventninger. Det her, det er en testcase, hvor der er sådan, at jeg tester min iPhone 6 på skrivebordet. Det vil sige, at der er optimale forhold. Der er 1,5 meter mellem klient og accesspunkt, så vi burde få rigtig høj hastighed. Jeg har i stedet for at vise middelværdien for testene, så har jeg taget de enkelte test, jeg laver for hver af de her testcases. Der gennemløber jeg testcasen 3 gange og beregner middelværdien. Så den graf, jeg normalt viser,
der er de punkt for punkt midlet over tre forskellige målinger. Og det er egentlig for ligesom at udjævne sådan de dyk, som kommer i performance, som følger af tilfældig støj osv. Så det er egentlig bare for at gøre testen så lidt mere retvisende. Men når man kigger på den her, så kan man så se, de første par testcases, eller faktisk ikke de første, det er data 1 og data 3, så det er faktisk den første og den sidste, det første og det sidste 5 minutters gennemløb, der har jeg meget sammenlignet performance. Det ligger mellem 250 og 280 megabit per sekund, eller sådan noget lignende. Meget konsekvent derhenad med et enkelt lille dyk. Men så har jeg den anden, altså den midterste af de her tre testcases, der har jeg 50 megabit per sekund, konsekvent hele vejen igennem, og så til sidst, så er det ligesom sådan, så taber den lige sutten, og så skruer den op, og så får jeg den høje hastighed. Så det virker som om, at den her rate selection algoritme, jeg har snakket om før, da der var sådan, jeg lavede en video her for et stykke tid siden omkring wifi og hastigheder på wifi som funktion af forskellige klienter for eksempel. Jeg har en mistanke om, at de her enheders rate selection algoritme, altså den algoritme, der beslutter, hvilken transmithastighed der skal være mellem den her og hver enkelt klient, som følge af, hvor meget støj er der på linket, hvor mange fejl er der på transmissionen og alle de der ting. Jeg tror, den er mere pessimistisk end nogle af de andre produkter, jeg har testet, eller mere følsom, så der skal ikke ret meget til for ligesom at kille den, provokere den til at skrue hastigheden ned, og så er den ret sløv til at få hastigheden op igen bagefter. Det er ikke sikkert, det er det der tilfælde, men det er min fornemmelse, når jeg ser det her. Så, fordi jeg har oplevet flere af testcasene, hvor der er sådan, jeg har høj hastighed, og så lige pludselig falder den vildt langt ned og kører et stykke tid, og så kommer den op igen og bliver høj. Og det lugter af, det er sådan en rate selection algoritme, der står og måske er overfølsom. Så. Nå. Det var det for performance, som sagt. Lidt skuffende. God nok til, at folk vil have en oplevelse af en OK hastighed til langt det meste. Altså hvis man bare skal på fjesen på sin smartphone eller et eller andet lignende, jamen så vil 50 megabit være længe fint. Altså din smartphone, det vil ikke betyde noget. Så din internetoplevelse vil ikke blive påvirket negativt af hastigheden. Men altså, i hvert fald i normale brugsscenarier, kan man sige. Men sammenlignet med tilsvarende prissatte produkter, så burde den være højere. Jeg gentager mig selv. Stabilitet, det er jo ikke noget, jeg måler. Det er svært at måle stabilitet. Sådan noget som lige præcis den graf, jeg viser her, er jo, kan man jo godt argumentere for, at det er et element af stabilitet, men et dog ikke så alvorligt element af stabilitet. Men stabilitetsmæssigt i den daglige brug, jeg har haft af de her produkter over et par uger, så vil jeg sige, grundlæggende er det et meget stabilt produkt. Jeg vil egentlig sige, ligesom Powerline, den tilsvarende Powerline-enhed fra DKT, var meget stabil, så har jeg egentlig også haft en oplevelse af, at det her været et meget stabilt produkt. Jeg har ikke haft nogen klienter, der ligesom sådan er faldet af, og jeg skulle slås med. Næsten. Jeg har haft to oplevelser, som jeg egentlig vil vælge lige at nævne. Den første, det er min Android-telefon. Det er en OnePlus. Jeg har oplevet nogle gange, når jeg har været hernede i kælderen, og så er gået op i stueetagen eller på første salen, hvor der er sådan, at den så burde roame til et andet accesspunkt, at den er ligesom hængt fast, så det her sticky client, jeg har haft problemer med at komme på nettet, indtil jeg lige disabler wifi og reenabler wifi, og så virker det perfekt. Det har jeg oplevet nogle gange, ikke helt konsekvent, men jeg har oplevet det nok til, at jeg har stusset over det. Så der er muligvis lidt der, at den ikke er helt så god til det der med at undgå sticky client i forhold til, hvordan PLA-enheden, Powerline-enheden, den gjorde det, for den var faktisk ret god til det. Og en anden ting, jeg oplevede, og det vil jeg sige, jeg ved ikke, hvad der skete, det var et enkeltstående tilfælde, men jeg oplevede, at jeg lige pludselig ikke kunne få forbindelse oppe i soveværelset, altså oppe på første salen. Når det er sådan, at de her de er forbundet, og alt er vel, der er ligesom tre lysdioder. Der er power, der er Ethernet, og der er Wi-Fi. Den midterste Ethernet, den lyser i sagens natur kun på den enhed, som den primære enhed, der ligesom er forbundet med Ethernet til resten af hjemmenetværket. Power lyser grønt altid, og på extender-enhederne, jamen der lyser Wi-Fi så også grønt.
Oppe i soveværelset, der tabte jeg forbindelsen til min klient. Jeg kunne simpelthen ikke komme på nettet. Og jeg kunne ikke forstå, hvad fanden der var galt, så prøvede jeg at kigge lidt på det. Så viste det faktisk, at mine klienter, de associerede korrekt nok med accesspunktet, men der var ingen internetforbindelse. Det var ligesom, det var som om, at backhaul linket mellem den her og så den primære enhed var forsvundet. Men den her, den lyste grønt, som den skulle, og den primære dernede lyste grønt, og alt så vel ud, men der var simpelthen bare ikke hul igennem. Og jeg prøvede at slukke og tænde for den her. Det gjorde ingen forskel. Jeg endte med at være nødt til at reset den her enhed, og så reassociere den, som om jeg ligesom installerede forfra, hvor der er sådan, at jeg klikker på knappen på siden på både den her og den primære enhed, og linker de op, og så fik jeg til at virke igen. Og så har det virket stabilt lige siden, så det skete sådan cirka en uge inden, sådan cirka midt i det hele, ikke? Altså den har kørt en uge, og nu har den så kørt godt en uge igen, uden at det er sådan, at det genopstod. Så jeg ved simpelthen ikke, hvad der skete, men det er jo selvfølgelig en lille smule bekymrende, om det er et generelt problem, eller det var et enkeltstående tilfælde, som kun jeg har oplevet, det ved jeg simpelthen ikke. Men jeg synes sådan i sandhedens tjeneste, at jeg er nødt til ligesom at nævne det. Og det er en af de ting, der gør, at jeg måske trækker karakteren lidt ned på stabilitet på den her i forhold til powerline-enhederne, som der bare kørte snorlige. Der var slet ikke den slags problemer. Så ja, jeg ved som sagt ikke, hvad der skete, men jeg synes, altså jeg kunne forstå, hvis man kunne nøjes med at slukke og tænde for den, at sådan, det var lige en klump i strømmen, eller et eller andet en bøvs, der gjorde, at det var sådan, at der lige var et eller andet. Men det var ikke nok. Jeg var nødt til at reset den for at få det til at virke. Det bryder mig ikke rigtig om. Så stabiliteten er, når det virker, rigtig fin, rigtig god, men som sagt, lige lidt problemer. En lille smule, det trækker lige lidt ned i oplevelsen i forhold til den anden enhed. Strømforbrug. Det er til gengæld en rigtig positiv historie. Powerline-enheden, der brugte omkring, var det 6,1 eller andet watt i, det tror jeg faktisk, jeg har skrevet ned her et eller andet sted. 6,2 watt i idle og 6,7 watt i active mode. Den her, den bruger væsentligt mindre. Den bruger 3,7 watt i idle. Det er den lavest forbrugende enhed, jeg overhovedet har testet nogensinde. Så det er ybergrønt, og det vil jeg give stor ros for. Det er rigtig, rigtig fedt. Her har vi faktisk en enhed, som er særdeles energieffektiv. 3,7 watt i idle, 5 watt i active. Hvis jeg nu sammenligner med Amplify, som jeg jo sammenlignede performance med, Amplify klarer sig bedre performance, men til gengæld, så bruger den, og det er jo også en rigtig strømbesparende enhed, det var faktisk en af de tidligere rekordindehavere af strømforbrug. Der kan man se, at det er så i idle 4,7 watt, så 3,7 watt til 4,7 watt, det er en hel watt i forskel. Det er ret meget, og procentmæssigt, når vi er hernede i de her tal, er det jo en ret stor procentmæssig forskel, hvad det er, noget, der ligner 20% eller sådan noget lignende. Og i Active 6,6 watt. Så både i Active og i idle, der bruger den faktisk markant mere. Så stor ros til DKT for at tage energiforbruget alvorligt. Det synes jeg er rigtig, rigtig fedt. Man kan jo også mærke, at den bliver ikke særlig varm, så jeg havde egentlig også en forventning om, at strømforbruget ville være ret fint på den. Sidste ting, det er antennekarakteristikken, som jeg har målt. Hvordan gør vi det? Det gør vi sådan her. 2,4 GHz. Den er en lille smule sådan skæv til den ene side, havde jeg sagt. Ja, det er ikke så meget værre, end hvad jeg ellers har set af produkter. Der er ikke lige noget, der sådan stikker voldsomt i øjnene. Og det samme gælder i øvrigt også 5 GHz, hvis vi kigger på den. Hvis vi kigger på den, så kan man sige, som med alle mulige andre enheder, så hvis det er sådan, at man oplever et problem med wifi-dækningen, så prøv lige at dreje den en lille smule. Det kan godt være, at det lige pludselig giver lige de få dB, der skal til, for at det er sådan, at problemerne forsvinder. Så der er heller ikke noget her, der sådan stikker voldsomt i øjnene. Det er sådan rimelig fornuftigt, hvordan antennekarakteristikken ser ud. Så det var vel ved at være det. Den her video, den er blevet lang. Jeg tror, vi runder en time. Jeg håber, der er nogen, der har holdt ud hele vejen igennem. I givet fald, så hatten af for jer. Men lad os konkludere på det her. Installationsmæssigt, de er nemmere at installere. Præcis ligesom de her Powerline-enheder, så er det så nemt, at selv min mor hun kunne finde ud af det. Så det synes jeg er rigtig positivt. Det er virkelig et produkt, der er gjort brugervenligt.
Appen er lækker. Den ser lækker ud, og der er også de informationer, man gerne vil have. Altså der er selvfølgelig den her del med, at man kan ikke justere, man kan ikke pille. Det skal man leve med. Det eneste, du kan sætte op i den her, det eneste, som DKT ikke har besluttet for dig i forvejen, det er, hvad dit SSID skal være, og hvad din WPA-key skal være. That's it. Hvis man ikke kan leve med det, jamen så er det her ikke det rette produkt. Men igen, som et produkt til folk, der ikke nødvendigvis har vildt meget styr på det, jamen så er det jo et fantastisk, at man skal ikke forvirre folk med for mange valg. Jeg synes, der er nogle elementer i appen, som de godt kunne gøre bedre. Der er nogle ting, der virker lidt som sådan, nå ja, vi skal jo også have, og så har man lige sådan klasket det ind-agtigt. De kunne godt lige kæle lidt mere for appen, gøre det lidt mere brugervenligt. Specielt synes jeg, at det her med firmware-opdateringer, der bør simpelthen, det bør fremgå meget tydeligt i samme øjeblik, du åbner appen, hvis der er sådan, der er ny firmware, og det burde faktisk også være sådan, at appen den kan lave en push-notifikation til brugeren, så det er sådan, at man bliver gjort opmærksom på, at der er en ny firmware. Hvad nu, hvis det var sådan, at det var et sikkerhedshul, der skulle lukkes? Så det er jo ret vigtigt at få det gjort sådan hurtigst muligt. Strømforbruget. Vildt imponerende. Virkelig, virkelig imponerende. Det her, det er det mindst strømforbrugende produkt, jeg nogensinde har testet. Og det skal de have ros for. Det er rigtig fedt, der er nogen, der gider at gøre noget ud af det. Husk på, når vi snakker den her slags produkter, de står tændt 24-7, så betyder det noget. Altså en enkelt watt i strømforbrug, den bonger ud på elregningen, når vi kigger på et helt år. Og sammenlignet med nogle af de andre produkter, jamen så er de her, de er under en fjerdedel af strømforbrug, eller sådan et eller andet i forhold til nogle af de andre produkter, jeg har testet. Så det er virkelig imponerende. Stor rus. Ydelsen kunne være bedre. Den er ikke håbløs, men den er ikke så god, som den burde være, synes jeg. Altså når man kigger på speksene for produktet, så vil jeg have forventet noget, der var bedre. Jeg vil have forventet noget, der var sammenligneligt, i det mindste med deres eget produkt, altså deres PLA-enhed, hvor jeg egentlig ville have troet, at Wi-Fi frontenden var præcis den samme. Så det er som om, at, og sjovt nok, når man sammenligner den her med PLA-enheden, så kan man sige, jamen altså, der er ligesom to transmissionssystemer her. Der er det brugervendte transmissionssystem, det der forbinder til dine smartphone og alle de der ting, og så er der det sådan backhaul-mæssige transmissionssystem, det der forbinder den her satellit tilbage til master-enheden. På backhaul-delen, der klarer den sig rigtig godt, der klarer den sig bedre end PLA-enheden, men på frontend-delen, der klarer den sig dårligere end PLA-enheden, og det er lidt sjovt. Jeg vil gætte på, at det er sådan, at det her det er noget, der skal... Jeg vil tro, det er noget, der kan løses i software. Jeg tror der er et eller andet, de burde gøre bedre der. Eller også har de foretaget nogle valg, jeg ikke kender til. Det kan selvfølgelig også være. Grundlæggende et stabilt produkt. Jeg har ikke oplevet, at klienter bliver smidt af på den måde, som jeg oplever på nogle enheder, så på den måde så har det i daglig brug været et meget usynligt produkt. Og det er godt, når vi snakker den her slags produkter. Så Wi-Fi-enheden skal man ikke tænke på, for det skal bare virke. Dog med de to enkle undtagelser, som jeg snakkede om. For det første, at jeg oplevede lidt på min Android-telefon, at det var sådan, at den ligesom blev hængende på klienten på den ene etage, eller på accesspunktet på den ene etage, når jeg gik til en anden etage. Så der ligesom var lidt sticky client på det, og jeg var nødt til sådan ligesom at disable og re-enable Wi-Fi på min smartphone for at få linket tilbage igen. Det er en tærskelværdi sandsynligvis inde i den her, de burde måske pille lidt ved. Altså, hvor lav skal SSI være, før den her, den simpelthen kigger klienten af, smider klienten af, sådan så der er sådan, at klienten tvinges til at reassociere med det SSID, der nu giver det bedste, eller det accesspunkt, der giver det bedste signalstyrke. Og så oplevede jeg som sagt et problem med, at den ene af de her, den ligesom tabte sutten totalt. Den tabte simpelthen forbindelsen til netværket, og jeg var nødt til at resette den for at få det til at virke igen. Det er ikke sket siden, så om det var et enkeltstående tilfælde, eller om det er noget, der sker med jævn mellemrum, det ved jeg simpelthen ikke på nuværende tidspunkt. Men i løbet af de mellem 2 og 3 uger, jeg har testet dem, det har jeg oplevet det en enkelt gang. Så ja, men i hvert fald, det er jo en lille smule bekymrende. Så jeg vil sige, snakker vi stabilitet, så trækker vi lidt ned i forhold til deres PLA-enhed, der bare kører det klippestabilt. Og det samme gør vi egentlig også med hastighed, fordi den yder faktisk også lidt lavere. Alt i alt, så vil jeg så sige, jeg vil egentlig stadigvæk anbefale det her som et produkt. Jeg synes, det er et velfungerende produkt. Så kigger vi på min tidligere vurdering af
Powerline-udgaven, jamen så gav jeg den en 9'er i stabilitet og en overordnet vurdering på en 7'er. Den her, den vil jeg give en 7'er i stabilitet. Det trækker altså lidt ned de her par issues, jeg har oplevet. Og dermed så ryger den samlede vurdering også lidt ned. Så jeg vil sige, at den samlede vurdering, den ryger ned på en 6'er i forhold til Powerline-enheden. Alt andet lige, så vil jeg jo egentlig sige, at hvis der er sådan, man vil prøve DKT, så synes jeg, man skulle prøve Powerline-enheden. Der er noget, der tyder på, at den er en lille smule bedre. Jeg tror, det var det. Spørgsmål, kommentarer, så skriver jeg det endelig i kommentarfeltet nedenunder. Husk at abonnere på kanalen. Husk at give den et thumbs up, hvis I kunne lide den. Meget gerne dele videoen. Det hjælper mig, fordi at så bliver YouTube gladere for mit content, og så er der større sandsynlighed for, at det bliver vist i sådan suggested content for nye seere. Så, og det vil jeg selvfølgelig gerne have, så vi kan få spredt det gode budskab. Er der nogen, der har lyst til at støtte mig med en skilling? De her enheder er ikke gratis at købe. Så står der i beskrivelsen nedenunder videoen, hvordan man kan gøre det, og ellers no hard feelings herfra. Vi ses næste gang.